Det er onsdag morgen, meget tidligt. Jeg sidder lige her i bilen og venter på, at den varmer op. Den var helt dækket af sne her til morgen. Jeg har pakket bilen med alt mit udstyr, og nu triller jeg så til Aarhus. Jeg kører fra Middelfart, og så er jeg så nord for Aarhus forhåbentlig før klokken 7:30. Hvis trafikken vil, så skulle jeg være udenom det værste morgentrafik, men med alt det her sne, så må vi se, hvor mange der har kørt galt. Det er en rigtig spændende tur, jeg skal på. Jeg skal op og lave et kursus med Niels Henrik Lund op fra familiedyrlægerne i Aalborg. Dem af jer, der kender ham, ved, at han er fantastisk menneske og meget levende og meget spændende at lytte til og meget engageret i sin måde at undervise på. Oprindeligt havde jeg snakket med ham om, at vi skulle lave et kursus tilbage i foråret her 2016. Men det nåede vi så ikke. Min oprindelige plan for succes ved etablerpraksis var at prøve at lægge et par kurser på i løbet af meget tidligt foråret eller slutningen af vinteren 2016. Og jeg havde fået fat i to dyrlæger inden for KU Sund. Og så lidt i 11. time, så blev projektet lagt ned af ledelsen derinde. Og jeg har på en eller anden måde ikke formået at beskrive projektet godt nok eller spændende nok til, at man synes, at dyrlægerne skulle bruge tid på at lave den form for undervisning, og så er der sikkert også noget politik i det, som jeg ikke har forstand på. Så derfor fik jeg meget hurtigt via en kontakt, Trine Winkel, som du måske kender fra IDEX, anbefalede mig at kontakte Niels Henrik. Jeg kendte ikke til ham sådan vældig før det, men han var frisk på ideen, og det er jo godt, når det er noget nyt, ingen har prøvet før. Så tænkte jeg, det kaster vi os ud i, men vi nåede så aldrig at få det klar til lanceringsfesten tilbage i foråret 2016. Men godt for det, fordi nu har vi fået lov til at planlægge det ordentligt. Og dem af jer, der har været med på Instagram de sidste par dage, I ved, at jeg har siddet og lavet storyboards og meget andet, og det er rigtig spændende. Så nu triller jeg til Aalborg, og så glæder jeg mig til en spændende dag med optagelser. Jeg nåede frem en hel time senere end planlagt. I stedet for 2 timer tog det 3 og kørte til Aalborg. En hel centimeter tyk sne og 30-40 km i timen hele vejen fra Middelfart op til Skanderborg. Først efter havde stenen løst det op, og så kørte vi normalt igen. Men folk kørte pænt. Masse stoppede biler, men jeg så ikke nogen uheld, så det var da i hvert fald meget godt. Og nu her har det så spist al den ekstra tid, jeg har planlagt til små forsinkelser. Så nu er vi allerede 10 minutter efter programmet, inden at vi er gået i gang. Men så jeg må hellere komme ind for at få startet dagen. Hej så. Velkommen. Hej. Til. Tak. Vi skal her om bagved. Scene 141. Og du blander sammen, så klipper det ikke ud. Altså, nej, det bliver som det her. Men du skal ikke sige Søren, men du må meget gerne tale til mig, som om at det kun okay. Er mig. Ja, det er. Hej alle sammen, og velkommen til familiedyrlægerne. Mit navn det er Niels Henrik Lund, og i dag der skal jeg fortælle jer noget om hæmatologi. Prøv at flytte, fordi der skal jeg have lidt grafik her. Ja. Så hvis du sidder tilbage igen der, hvor du sad, der cirka. Der var jeg, ja. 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 Godt. Og jamen. Ja. Det er faktisk det. Ja. Skal vi prøve at give den skud? Ja, vi giver skud. Nu har vi fået. Hold da lidt. 551. Nu har vi fået lavet nogle udstryg. I kan se, at nogle gange så kan det være svært. Andre gange så får vi lavet nogle rigtig gode nogle. Så er vi halvvejs i dagen. Det er ved at være frokost. Og det her det er videosetuppet i Niels Henriks konsultation. Hvis vi vender om her, så kan I se nogenlunde sådan her bliver baggrunden for de videoer, vi kommer til at lave. Og det er altså masser af udstyr her og computer, og selvfølgelig skal vi have lidt cola og en banan, og så gulvet fyldt af noter og ledninger og alt muligt andet. En gammel computer, som giver lidt nykker i dag, og kamera, og så
mikrofon og hvad der nu ellers hører til. En bedre sådan feathered end i det her, og lidt større monolag. Kigger på det, som bliver monolaget. Det vil sige, hvad betyder monolaget? Det betyder jo egentlig, at cellerne de ligger hver for sig med en lille smule afstand, således at man kan differentiere dem fra hinanden. Nå, så er vi færdige. Ja. Og lyset er slukket i klinikken, og de andre de er gået hjem. Så var det kun os tilbage. Er du træt? Ja. Det er jeg i hvert fald. Jeg... Rimelig hårdt? Ja. Ja. Du har aldrig været på kamera før? Nej. Så det var en, det var en ny oplevelse, og det var sjovt. Mm-hmm. Når det bliver klippet sammen, så er jeg helt sikker på, at man kan se, at da vi startede, så var jeg sådan lidt mere usikker på det der kamera, så efterhånden så bliver jeg lidt mere tryg ved det. Du har i hvert fald klaret det rigtig godt. Altså, jeg synes, det er virkelig, det bliver rigtig godt, og jeg glæder mig også til at vise det til folk, fordi det... Håber, de kan bruge det til noget. Det er jeg fuldstændig overbevist om. Jeg har også lært noget i dag, så det... Det er godt. Ja. Det er godt. Men nu slipper jeg dig, så må vi hjem i sengen. Nu er lige hjem og have en kold øl, tror jeg. Det kan ikke være dårligt. Ja, fint. Det er godt. Ja. Hej. Så er det blevet klokken 6 igen. Bare 12 timer senere. Dagen er slut. Og jeg er godt slidt og brugt også. Men det var Niels Henrik også. Men han er en arbejdshest, der kæmper. Så det har været en fornøjelse at arbejde sammen med ham i dag. Jeg har lidt energidrik og en banan med. Og så håber jeg, det holder gang i den, indtil jeg når til Fyn. Og så er det slut på en lang dag. I hvert fald lige om 2 timer. Godnat.